the healing has begun. Men nu står du så på lærredet. Mm. Og så har jeg så læst, at du faktisk bruger den her melodi. Ja. Når jeg skal lægge op, der har jeg som regel Van Morrison på. Og det nummer, der hedder And the Healing Has Begun. Mm. Fordi nogle gange så handler det om, at så er bevidstheden slået alt for meget til. Mm. Den der musik, det er min tryllemusik. Fordi hver gang, at jeg tænder den, så er jeg inde, hvor jeg skal være. Det fungerer. Ja. Hver evig eneste gang. Kling. Skål. De siger ikke noget ved dig. Nej, men det er fordi, det er sådan nogle plastik. På vej mod lyset er en titel, jeg har givet. Fordi hvis man har været inde i et mørke, så ligger man og fokuserer på det der lys, der kommer ud i det fjerne. Du går også selv mod lyset, gør du ikke? Jo, jo. Det gør jeg. Nu har jeg jo været i et mørke i lang tid. Ja, du går og bøvler. Ja. Hvad er dit lyspunkt? Jamen, det er at være glad for livet. Når man ligger der, og man ikke ved, om man er købt eller solgt, og man skal ringe til en præst og bede ham om at forrette den handling, der skal forrettes til allersidst, jamen så giver det nogle tanker. Men det, der så sker, det er lige pludselig bryder lyset igennem. Og så kommer sollys ind og farver alt det blå. Så den her udstilling, den har måske en tand alvorligere end mange andre af dine udstillinger? Ja, det er den nok. Ja, det er nok. Nej, altså ikke alvorligt, men altså måske på et alvorligt grundlag. Inspirationen, det var korsformen i den, der går ned der, og så er der en... Er det det der kors, eller, ja. Eller er det bare et kors? Nej, det er det der. Det er kors. Det der? Ja, okay. Det er det rigtige kors. Der var en ind til faniseringen, som sagde, Peter, det der, det skal jo bruges som en altertavle. Så sagde han, det er fint nok, men så skal man jo lige være godkendt til at kunne lave altertavle. Det er jo den private roseklub, der gør det. Jeg laver kun oliemaling, ja. Og det gør jo. Må jeg godt røre ved? Jeg må gerne røre ved, den er tør. Du får jo et landskab herinde over. Ja. Og du får utrolig glans. Ja, og masser. Hvis du vil det. Altså. Ja, masser af struktur. Ja, altså det er jo ikke lige meget glans i det hele, den her blå. Men de der, dem ser jeg som en form for lys. Det er lyspletterne. Kommer ja. Ind. Ja. Jamen, der er en gevaldig smelt på. En udstilling med Kurt Trampedach-billeder. Ja. Og da min kone og jeg kommer ind på galleriet der, så kunne jeg mærke, at jeg fik simpelthen sådan sur ind i maven. Jeg tænkte, ah. Og så snakkede jeg med ham derop, så siger jeg, selv maler, må jeg godt få lov til at røre ved det. Ja, der er ikke andre lige nu, så det må du gerne. Og så kom jeg til at mærke på den struktur, han havde i billederne. Det gav simpelthen en forløsning, uden lige at have arbejdet med olie før. Den tekstur, der kommer frem, når man arbejder med olie. Alt det, du kan gøre med at skravere, og det kan du jo ikke så meget på akrylen, fordi akrylen er limbaseret, og den tør meget hurtigt op, og det er svært at komme ind og arbejde med. Hvad skal man sige, efterbearbejdningen her, der kan jeg jo gå ind og arbejde flere dage efter. Du kan jo ikke bare have et maleri i gang. Nej, det har jeg heller ikke. Flere, jeg har flere i gang. Altså ligesom slow food, så skal det have lov til at stå og simre, og det skal have lov til at arbejde, og det skal have lov til at lige at tørre, og så kan man arbejde videre. Og så jeg har altid flere i gang på samme tid, også for at få, hvad skal man sige, en vis tone i hele forløbet. Ja, ja. Når man begynder at overveje for mange ting ved et maleri, så skal jeg videre. Ja. Og så vil jeg sige, at altså, de oliefarver, jeg bruger, det er oliefarver med den allerhøjeste lysægthed. Ja. Du regner med, at jeg skal holde i 400-500 år? Det skulle de nok kunne gøre. Det skulle de nok kunne gøre. Der er jo også forskel på dem.
ikke? Fordi altså, nu den cadmium orange er med her. Altså når jeg har sådan en tube, og jeg har en ganske almindelig, måske en billig tube, så er der forskel på vægten i dem, selvom de er lige store. Jamen det er farve, det er pigmenterne. Som simpelthen vejer. Som vejer. Det lyder helt vildt. Ja. Inden de forlader atelieret, så får de signaturen på, som er dernede. Hvornår overtager kunden fra dig, så, og du, hvor du så også nødvendigvis siger, bye bye, vi ses? Jamen det er, når jeg kommer ud til kunden og har slået nogle søm i væggen og hængt det op, ja. Og, og afleveret fakturaen til dem. Ja. ikke uvæsentligt. Det er en ganske udmærket ting. Det her, det er jo en komplet anden boldgade. Det kan man roligt sige. Ja. Ja. De har taget noget længere tid at lave de her billeder. Forestil dig mig. End malerierne? Ja. Nej. Nej? Okay. Altså, sådan en tegning som den der, den tager en uges tid. Er det nogen, der dukker op efter, du har lige kørt en tur? Eller? Ja, de kommer undervejs. Ja, og så ekstrapolerer du på dem? Ja. Du kommer til at lave en fejl på sådan lidt, mens du er i gang. Hvad så? Så skal du gøre en dyd ud af nødvendighed. Ja, men altså, det er ikke sket endnu, at jeg har måttet lave om. Er det rigtigt? Ja. Så skal man da ikke komme og sige bøge til dig midt i det der? Nej, min datter, hun var nede til finansieringen, så var der nogen, der snakkede med hende, og så siger hun også til dem, at nogle gange så har jeg simpelthen bare lyst til at gå hen til ham og så sige bøge. Det myldrer jo med detaljer. Det gør det. Ja, og det er næsten ikke beregnet til, det er også beregnet til at se på afstand. Ja, ja, men det er fordybelsestegninger. Ja, ja. Ham her, han fylder jo simpelthen næsten tre huller, og han buser sig frem og peger fingre af andre, fordi han har den eviggyldige sandhed. De kender sig med folk. Ja, ja. Men indeni, der har han ikke ret meget. Nej. Fordi han fylder bare. Ja. Men summa summarum, der er ikke noget nyt under solen. Der går et par blyanter til den. Ja, der går lige nogle tuspinde. Den slider nok nogle stykker. Vil du kalde dig selv for spontan maler, eller er du sådan meget overvejet, eller? Nej, altså jeg er nok mere sådan ekspressionistisk i min tilgang til det, fordi jeg lader nu bestemme, hvad der kommer på, ja. Og gør mig ikke så mange overvejelser. Okay. Ikke her nu. Men jeg kan godt lide, når billederne bliver pastose. Der kommer meget maling på. Ja, og olie, det kan lidt lettere. Er det mere fleksibelt end akryl, eller hvad? Ja, men du kan ikke lave det med akryl, fordi så løber det. Hvornår opdagede du egentlig, at det der med at male, at det var noget, der døde? Det opdagede min far, han blev 50, og så fik han et malersæt, ja. Nogle lærreder og nogle oliefarver. Og jeg elskede simpelthen at få fat på nogle af de der tuber der. Og de stables jo op inde i vores klædeskab. Og så når jeg var hjemme fra hotellet, så skulle han jo sove til middag. Men jeg var begyndt at låne nogle af de der farver. Og lærrede. Det havde han jo ikke set, for jeg havde sådan en lille hule nede i kælderen. Og så på et tidspunkt, så skulle jeg have en sinoberrød farve. Og den vidste jeg, den havde jeg givet ham i fødselsdagsgave. Og så jeg går ind i soveværelset, ligger den der dør lidt op, siger han så. Jeg ved godt, hvad du laver, siger han så. Tag den bare. Han havde opdaget, at du var gået i gang. Ja, ja. Her har jeg min fars gamle malekasse. Det var den, han fik i 50 års fødselsdagsgave, og den har fulgt mig lige siden jeg fik lov til at få den. Min spartler har jeg her i, og så er der lige lidt penselværk og noget rulleværk. Den betyder meget. Jeg husker vores samtaler, når vi stod over malingen. Åh, Peter, jeg skal også i gang igen, siger han så.
Og det var jo vældig fint, ikke? Men det kom han jo desværre ikke. Men lige dengang, du første gang fornemmede, at det her det er noget, jeg kan, hvad skete der så inden i? Jeg fik den der mærkelige kribbel nede i maven. Mm. Altså, jeg skulle simpelthen have det, ikke? Også når jeg var i skole, ikke? Og jeg havde gang i nogle malerier. Middagsfrikvarteret, det var så på, tror jeg, 20 minutter eller sådan noget. Ja. Gik jeg hjem i kælderen, skulle lige se om billederne, de havde det godt, og klattede lidt på dem, så løb jeg over i skolen igen, ikke? Jeg boede lige ved siden af. Og så gik jeg i gang med at lave nogle flydende billeder, ala Jackson Pollock. Jeg kendte ikke Jackson Pollock på det tidspunkt. Nej. Så ude i vores gård, så legnede jeg nogle spånplader op, som jeg havde fået ned fra Midtjysk Trælershandel. Så fik de en tur? Jamen, så satte jeg ild til dem. Okay. Og så en flydende maling, der lige får godt med tændvæske på og sådan noget der. Det kunne samtidig give nogle meter høje flammer, så nogle gange så havde jeg ikke noget forhår. Men altså, de der brændte billeder der, de gik som varm rød. Det var din far. Han kunne godt lide det, du lavede. Ja. Var det vigtigt for dig, eller? Ja, man vil altid gerne have sin forældres anerkendelse. Ja. Hvis man har malet et billede, som man virkelig, yes, det er her bare det nye vidunder, ikke? I min optik. Og så kigger folk på det, så siger de, nå. Og hvis det kommer med en kritik, men altså selvfølgelig tager jeg den ind, ikke også? Og nogle gange, så kan man også blive såret. Fordi man har investeret så meget energi i det billede. Jamen, jeg kan bedst lide, når folk de forholder sig til det. Fordi jeg kan jo ikke male billedet til alle mennesker. Og det gør jeg jo heller ikke. Men dem, der køber mine billeder, de køber det med hjertet. Og så igen det der med at kigge på naturen, ikke? Tæt på, så bliver den abstrakt. Så synes jeg, det er sjovt. Jamen, du kan da også godt få flere billeder. Jamen, jeg øver mig en gang imellem. Ja. Nej, men jeg kan godt lide at gå tæt på detaljerne, ikke også? Jamen, se skønheden i forfald, fordi det her, det er jo forfald. Sådan en som den her, den er rigtig god, når jeg lige skal læg billedet op, så får du noget farve på lærredet i en fart. Og det kan jeg godt lide. Altså, når jeg lægger billedet op, så går det meget stærkt. Bagefter, så har vi kampen. Klat. Der kom den første klat. Simpelthen. Når du siger, at du sådan er ekspressionistisk inspireret, eller hvad jeg skal sige. Ja. Har du så fundet nogle skuldre, du ligesom står på, eller er det bare sådan, det er bare sådan, du er? Man kan se et slægtskab med den gamle skole der med Jorden og Company, men jeg har bare udviklet min egen stil. Ja. Ud fra det. Du bliver nødt til at forklare mig, hvad er det for, du har udviklet din egen stil ovenpå på det der. Hvor kan man se det i det her billede? Jamen, hvis man kender mine billeder, så er det, hvad skal man sige, den rytmik, der er i selve strøgene. Det er også farvevalget. Altså, jeg kører meget klare farver. Ja. Og den måde, jeg arbejder på. Når jeg siger folk, jeg kan godt se, det er dig, der har lavet det. Det der med at komme ind hos en gallerist, det er jo, det er svært. Det er både godt og skidt. Det er godt, fordi der er trods alt der er noget økonomi i det, men vi vil også forvente, at man skal præstere. Ja, præstere, og så komme med det samme, som man plejer. Fordi så ved folk da, hvad det er. Det er jo det. Det er jo det, der kan være problemet nogle gange, at man bliver sat i bås, og så skal man, ja, så skal man lave pølsehornsbilleder, som jeg plejer at sige. Hvordan har du det med de her, det vi kalder for parnasset? Nå. Ved du, hvad jeg mener? Ja. Det gør man ikke. Du er ikke med i klubben? Nej, det er jeg ikke. Jeg har klaret mig selv altid. Jeg er jo lidt misundelig. Nej, altså nogle gange så kunne det da være sjovt at få sådan en god opgave der. Nej, men jeg havde da en opgave på et tidspunkt, hvor det er det nærmeste, jeg kunne komme på fastløn. Og det var så igennem 4 år, at jeg arbejdede for en bestemt organisation. Og det var jo vældig godt, det var det. Men du var også bundet? Ja, jamen det er man. Fordi så forventes det jo også, at det,
at det snakker sammen. Jeg er Peter Lundberg. Jeg er født i 1955 i Silkeborg, og jeg er maler. Vi skal vel også have noget kaffe, Peter? Vi skal have kaffe nu.